Jesper og Fridtjof er på vej til Aberdeen i Skotland. Jesper har et par skotske venner i Danmark, og gennem dem har han kontakter til ekstreme britiske fodboldfans. Ekstreme fodboldfans fra danske klubber som AGF, FC København og Brøndby har kontakter til ligesindede udenlandske fans, blandt andet i England. Det bedst kendte samarbejde var i 2000, da engelske hooligans fra Arsenal var i Danmark, og sammen med danske fodboldfanatikere sloges mod fans fra tyrkiske Galatasaray. Fridtjof har lånt en lejlighed i Skotland. Jesper er taget ind til byen for at købe tøj. En vigtig del af fankulturen er nemlig tøjet. Gennem påklædningen signalerer man, hvor man hører til på fodboldscenen. Det handler om stil. Hvide sko er faktisk ikke særlig velegnet til den der kultur, men det er meget, meget populært. Det er sådan lidt en blandingskultur, vil jeg opfatte som. Altså klart navnet er engelsk. Casual-begrebet er engelsk. Det handler primært om tøj. Men det er da klart, at der er sådan en dresscode. Der er nogen, der går helt vildt meget op i det. Med hensyn til tøjet, så handler det om helst at være smartere end de andre, ikke? At være pænere end de andre med tøjstilen. Og det er klart, det er ligesom så mange andre, ligesom det er sange på stadion. Så er det jo et konkurrenceparameter fangrupperne imellem. Muffe er med i Southside United, og det skal kunne ses, når han går til fodbold. Det, der skal ske nu, det er, at jeg skal ned til min lokale tatovør her i Køge. State of Grace hedder det. Jeg skal ned og lave en ny tatovering, som kommer til at være lidt omkring klubfølelse og nationalfølelse med mere. Så det vil jeg gøre. Hvad så, mester? Er vi klar? Men hvad har du lavet indtil nu? Jeg har været ude at handle. Vi har mig og Jeff og Sprout har været rundt og handle i byen. De har en 6-7 forskellige butikker her, som er rigtig fede. Rigtig meget fedt tøj. Se, hvad de har akkuskoene herovre. Er det ikke sindssygt fedt? Hvad er det? Det er den her, jeg skal. Hvor er den fed? Ja, lige præcis. Hvor er den sej? Det er da helt vildt. Fuck, hvor er den sej. Nå, jeg vil gå over og købe min akkuskoene, kan. Jesper, han er jo en af dem, som virkelig går op i den her med tøjet især. Og bruger alle sine penge på det tøj. Og det er fuldstændig overdrevet. Og han køber, jamen han er jo Nordeuropas største modeshow. Vader rundt i sit mærketøj. Okay, tak. Muffe, som vi mødte her, blev som helt ung smidt ud af Brøndby, men det har altså ikke fået ham til at vende ryggen til klubben. Se ham lægge ben til Brøndby-logoet efter pausen. Ekstreme danske fodboldfans har kontakter til udenlandske fanfraktioner. Nu skal vi se to Brøndby-tilhængere fra Suburban Casuals møde en af Storbritanniens mest berygtede hooligans. Den jeg har, det var den, jeg skulle have lavet for nogle år siden. For jeg vil sige 3 år siden af det. Ja. Velkommen tilbage til Krimiaften, hvor det om et lille øjeblik gælder sidste afsnit i Insider-miniserien om en gruppe fanatiske og voldelige fodboldsupportere fra Brøndby. Velkommen til dig, Måns Krog. Du er tidligere målmand, det er kun et halvt år siden. Nu er du direktør, og du har blandt andet ansvar for fankontakten ude i Brøndby. Hvordan har I det som klub med de her voldelige og fanatiske fodboldsupportere, som er en del af jeres klubbillede? Jamen, jeg vil sige det på den måde, at de fans, som har et hjerte for vores fodboldklub, dem holder vi meget af, som er med til at skabe stemning på Brøndby Stadion. Har de her ikke et hjerte for Brøndby? Det tror jeg bestemt, de har. Men hvis det går over og bliver voldeligt, så er vi selvfølgelig meget imod det og vil bekæmpe det med al den magt, vi har. Mogens, vi skal snakke meget mere med dig om jeres kontakt til fansene senere. Brøndby har nemlig Danmarks største og stærkeste gruppe af ekstreme fodboldfans. Når de tager til udebanekampe, så opstår der ofte konflikter. Vi skal nu med to ekstreme Brøndby-fans, Fridtjof og den karantæneramte Muffe, til Superliga-kamp i Aalborg. De blev simpelthen bedt om at gå nu. Der var måske nogen, der lige fik nogen på hovedet, og så blev de bedt om at gå. Det var det eneste.
Aalborg den 8. maj. Brøndby skal spille mod AaB. Op til kampen udfordrer og provokerer ekstreme fans fra de to klubber hinanden. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker sig af det. Der er nogle af dem, som er kendte for at være rigtig smarte på nettet og sådan noget. Også altid tro alle mulige uskyldige Brøndby-fans og alle enhver Brøndby-fans for at tro dem alle mulige. Fridtjof er 25 år og er med i Suburban Casuals. En ekstrem fangruppe fra Brøndby, der følger deres hold overalt. Kort efter angriber de to grupper fans hinanden. Politiet lægger sig imellem og forhindrer et slagsmål. De ekstreme fans fra Aalborg håner i stedet for en navngivet Brøndby-spiller, hvis mor blev dræbt i et trafikuheld. Efter sammenstødet tager Brøndbys fans hjem og lægger en plan for, hvordan de kan tage hævn. De to hold mødes nemlig igen i Aalborg om få dage. De er nogle provokerende bolsjehoveder, forklædt som konger af Danmark bolsjer. Ikke? Jeg er træt af dem. Jeg hader dem. Det gør jeg virkelig. Og det gør jeg, fordi at de har den der mentalitet med, at heroppe i Aalborg, der har vi bare styr på det. Ikke? Og god fanden har de ej. Det er også der er styr på det. Når vi kommer til Aalborg, så er det også der bestemmer. Muffe er med i en Brøndby-fangruppe, der hedder Southside United. I medierne er de kendt for at være voldelige, især på udebaneturene. Den måde med at svine Brøndby-fans til på internettet, det lyder åndssvagt, men det er internettet, der her er grobund for det her had, som der er over for den klub og deres fans. Det er deres arrogance, og det tror jeg også et eller andet sted kommer til at give udslag på søndag. Jeg ved ikke, hvad der skal ske på søndag. Jeg ved ikke, om der kommer til at ske noget. Men jeg kunne forestille mig, at der vil ske noget. Vi stiller en ekstra gruppe i dag på grund af det trusselsbillede, der er, fordi vi forventer ballade. Og vi kommer så tilbage til, at jeg er overordnet, så vil jeg have 0 tolerance. Vi vil ikke finde os i, at der er nogen, der spiller op til slagsmål, inviterer til slagsmål, og i øvrigt ikke efterkommer de ordre, vi giver dem. De skal i kælderen. Hej, Ben. Vi er på vej på Asian nu. Brøndby-fansen er taget til Aalborg og er i gang med at indtage AaB's stamværshus. Jeg har lige fået den. Det er Aalborg. Vi har nu fået melding om, at man på Asian, som var sædvanligt til at stille for tilhængere, at man slås, og der er større slagsmål i gang, ved at smadre hele værtshuset. Det, der er sket, det er, at der har været lidt små slagsmål op ved det, der hedder Asian Bodega, som er AaB'ernes pop og deres bodega. Det er åbenbart nu med Men det viser sig, at det er en stor flok Brøndby-fans, som har søgt ind på Asian Bodega og egentlig får vores AaB-fans til at forlade det i hast. Og der er så en, der blev påkørt. Vi har vundet det, vi skulle have vundet i dag. Den sejr, som vi skulle have vundet, den blev vundet ved, at vi tog ned på Asian, og de blev simpelthen bedt om at gå nu. Der var måske nogen, der lige fik nogen på hovedet, og så blev de bedt om at gå. Det var det eneste. Andet skete der ikke, altså. Så det er en sejr for os, og nu skal vi bare se noget god fodbold. Et eller andet sted, så føler jeg, at jeg forsvarer klubben ved at stille op i sådan et decideret slagsmål. Muffes vilde fortid gør, at han har karantæne fra alle Brøndbys kampe. Han får heller ikke adgang til stadion i dag. Det jeg gør, det er, at jeg viser over for klubben, ved at tage afsted hver gang alligevel, at jeg vender ikke klubben ryggen. Fordi de kaster en karantæne i hovedet på mig, eller en våd klud, så får de ikke mig til at blive hjemme søndag eftermiddag og sidde og se kampen i fjernsynet. Fandme nej. Jeg tager afsted, og jeg bliver ikke hjemme. Jeg tager afsted hver gang. Og om jeg så skal se den på en pop. No one likes me. No one likes me. No one likes me. I don't care. I am Muffe. I am Muffe. I am Muffe. And I don't care. Jamen, jeg blev afvist, fordi at de påkendende kontrollører mente, at de kunne genkende mig. At de har set mig før. Så de synes ikke, jeg skulle